Så ser vi lige Sune lave mad her. For første og sidste gang, som man siger. Ja, det er faktisk også noget i går. Hvad plejer du at så gøre? Tak, det er fyldt. Det var 5 meter fra. Den er på i ovnen. Der skal godt nok være en klovn køkken for, det går galt. Stilhed. Stor koncentration. Det kan vist være meget svært. Den der ikke helt kylling. Ja. Ej, giv dig god tid. Jeg kan optage 1 time og 28 minutter endnu. Der skulle vi helst begynde at spise på det tidspunkt. Ja, det var der, jeg håber. Hvor bliver I så hen? Når vi ringer. Fanden nok. Så har vi god tid til at spise. Jeg er stadig i morgen, så jeg er ikke blevet færdig med at spise nu. Hver eneste bid, den sådan, skal bare presses ned. Vi kan simpelthen ikke få det ned ellers. Nej, Sune, jeg mener ikke, du er dårlig til at lave mad. Slet ikke. Ingen hensynning. Så Jeg mener ikke, jeg er dårlig til at lave mad, så slet ikke. drengen er noget sex. Nu må jeg forstyrre mig. Dokumentariske billeder. Og måske en idé at tjekke på scenetog. Ja, Ja, han fandt ud af det. Sådan der. Og det skal du så ikke gå op i luften lige om lidt. Tag den op i luften, tag den op i luften. Du skal ikke stoppe den, inden du tager den op. Det er simpelthen det er et husmorråd. Man skal ikke tage den op. Man skal ikke stoppe den, inden man tager den op. skal du have lidt tøj på? Lige telefon. Det må jeg så tage med. Det ser ret lækkert ud, faktisk. Var det til ballade? Hvad? Var det til ballade? Ja, ja. Jeg kunne lide jer.